En lille teaser om jord- og månesystemet. Her kan vi på månen se den del af jorden, som er belyst af solen. Okay, på billedet her, der kan vi se månens akse rundt om jorden. Og udover det, så kan vi også se, at både jord og månen bliver belyst af solen. Udover det kan vi så udlede, hvornår der er fuldmåne, hvornår vi her på jorden kan se, at der er fuldmåne. Og så er der nok mange, der tænker, at den måne her, der er helt mørk, det er lidt mærkeligt, fordi at jorden er helt lys. Men det er simpelthen fordi, at den del af månen, som bliver belyst på det her tidspunkt, det er den del af månen, som vender mod solen, og altså ikke mod jorden. Derfor kan vi ikke se noget fra jorden af. På dette billede kan man se månens akse omkring jorden. Man kan se, at i forhold til jordens akse omkring solen, så hætter månens akse omkring jorden en smule, så den ikke hverken er vandret eller lodret på jorden.